Hej. I dag kommer jeg til at bevise, hvordan man finder volumen af en omdrejningslegeme, der roterer rundt om x-aksen. Yes. Så vi begynder lige med at sige, altså jeg har taget opgave 6, den der drejer mod x-aksen. Så vi kan lige starte med at skrive vores oprindelige formel op, som hedder Vx er lige med pi i det bestemte integral af altså f x opløftet i anden form for dx. Så tager vi lige integrationsbrugen af det, som bliver til fx, altså differentierer den, ikke også? Fx er lige med pi v mærke x er lige med pi gange fx i anden. Så det, i slutningen er det her, vi skal komme frem til, som er basically det samme som den. Ja. Vi kommer også til at undervejs bruge formen for cylinderen, altså volumen af cylinderen, som lyder på V er lige med pi gange r i anden gange h. Men det kommer jeg til efter først. Vi prøver også 60-reglen, så vi også kommer til efter. Men det kan jeg også bare skrive ned lige nu. 1, delta y, 2, x, og delta y divideret med x. Delta y divideret med x, delta x, sorry. Og så har vi den tredje, som lyder på f mærke x er lige med lim, altså vores grænsebevis y x. Nu 0 selvfølgelig. Yes. Det er alle de formler, vi kommer til at bruge i dag, så ja. Det første, jeg starter lige med at tegne koordinatsystemet op. X-aksen her, y-aksen her. Og jeg tager udgangspunktet fra... computeren vil løbet ud for strøm. Jeg tager udgangspunktet fra, den video du lagde op, altså den pdf du lagde op med beviset. Så jeg tegner lige exponentiel her. Og så laver jeg lige nogle intervaller her, som den første jeg kalder for x, den næste jeg kalder for delta x, og så den sidste punkt kommer jeg til at kalde for x plus delta x. Så skal vi også lige finde, så det er vx, det er det volumen vi skal finde her, der drejer rundt om x-aksen 360 grader. Så den kommer nogenlunde til at se, den cylinder der, den kommer nogenlunde til at se sådan ud. Så kan vi lige, ja, sådan. Så højden, det er jo selvfølgelig delta x, som er her, som er lige roteret på x-aksen der. Men cylinderen kommer til at, det kan se sådan ud. Og vores radius, så har vi to radius jo, fordi ja, den bunden, den er større end den på toppen. Så den første, den hedder f af x, den anden hedder fx plus delta x. Ja, så for at gå videre med den her, så laver jeg lige noget, der hedder dobbeltulighed, som kan se sådan her. Bang, bang. Og her har vi også delta x. Og her har vi også delta x. Bang. Så det er nogle cylinder. Og de her to har det samme radius, som er f af x, som er dens radius der. Og denne her, de her to, eller den enkelte cylinder, den har så radius, der hedder f af x plus delta bang. Men deres højde er stadig det samme. Så det ser nogenlunde ud sådan her. Så V1, som vi kalder den her, V1, og vi kalder den her for V2. Og vi ved allerede, hvad det her er. Det er Vx. Så V1 er mindre end Vx, som er mindre end V2. Det er vores dobbeltulighed. Så nu kommer vi til der, hvor vi bruger vores volumen for vores cylinder. Så vi har to af vores cylinder her. Volumen af den her kender vi allerede, det er Vx.
Skal jeg noget vand? Det er Vx. Så Vs volumen, det kan vi skrive som V1 er lige med pi gange, det var RIN, radius, som er Fx. Fx opløftet i anden gange delta x, som er vores højde. Og volumen for vores volumen for V2, altså pi gange fx plus delta x opløftet i anden gange delta x, som er vores højde. Så har vi to af de volumen der, som vi skulle finde ud af. Nu kan vi skrive det op som herop, så vi kommer til vores første step af vores 60-regel. Så vi skriver V1, som er pi gange fx opløftet i anden gange delta x, som er mindre end Vx, som er mindre end pi gange fx plus delta x opløftet i anden gange delta x. Bang. Så det var vores første step. Så nummer 2, dividerer vi alle det her med delta x, som er en del af vores 60-regel. Så vi tager alle led og dividerer med delta x. Bang, bang, bang. Delta x, delta x. Så kan vi nu skrive det op som, fordi den går ud med den forbliver der, og den går ud med den. Så kan vi skrive nummer 2 som pi gange f x i anden vx pi gange f x plus delta x i anden. Bang. Og for det sidste step, tredje step, så tager vi grænseværdien fra dem alle, altså hver enkelt led, så vi kan kalde den f af x opløftet i anden, som er selvfølgelig nu delta x hele vejen mod 0, som er, så har vi vx divideret med, sorry jeg kan beskrive det her, x, vx delta x mod 0, så lige dem her, og så har vi også grænseværdien af, V2, som lyder på pi gange f x opløftet i anden, fordi vi tager grænseværdien, så delta x bliver til 0. Delta x 0. Det forklarer os basically bare, at vi har alle vores, vi har alle vores cylinder der. Så når vi tager delta x mod 0, det vi gør er, at vi tager højden så smalt som muligt. Hvis man kan forklare det sådan. Altså hvis vi deler vores cylinder op i skiver, jo flere skiver du har, jo bedre er det, vores volumen kommer til at komme ud. Altså jo mere akkurat og præcis vores volumen kommer til at komme ud. Fordi herhen, hvis vi tager for eksempel 1, 2, 3, 4 skiver, det kommer ikke til at give os præcise, fordi vi kommer til at mangle noget af volumen herover. Ikke også? Men hvis vi laver det så smalt som muligt, altså så tæt på 0 som muligt, så kan vi komme til mere præcist tal. Så ja, det tredje step var herover. Og nu kan vi se, at begge sider af ulighedstegnen, altså vores dobbeltulighed, er det samme. Og det fortæller os bare, at, at det kan vi erstatte for lighedstegn. Så vi kan skrive det som den differentielle koefficienten. Så vi kan skrive det som v mærke x er lige med den her, så pi gange fx i anden, som vores sidste svar. Og det er nemlig det, vi skulle komme frem til her.
Yes. Done så. Tak for at lytte med, Mark.